Hvad så det er allesammen? Det er KVTC, og jeg er tilbage med noget mere Pet Rain Simulator, og i dag skal vi simpelthen rebirth noget mere. Og jeg kan allerede nu afsløre, at vi kan rebirth hele 5 gange i dag. Og det var egentlig meningen, at jeg ville købe de her 5 rebirth, men så er det åbenbart blevet åbnet op for, at man kan købe 10, hvis man havde 60 millioner. Men jeg havde sparet op til 5, så jeg tænker, at vi tager 5 i dag. Men der var flere af jer, der skrev, at I godt kunne tænke jer at se mig åbne nok til, at jeg kunne få en legendarisk et eller andet. Jeg er lidt i tvivl omkring, hvilken en vi skulle gå efter. Om vi skal gå efter denne her, eller bare denne her. Så jeg tænker, vi egentlig bare går efter den her. Så jeg køber lige 141 af dem her, og så får vi en legendarisk, og så kan vi se, hvor god den er. Og så rebirther vi efterfølgende. Vi har fået en epic. Vi har simpelthen fået en dark unicorn. Der er 1% chance for det. Så det er nok ikke den dummeste, vi kan få. Den giver 6,5. Så vi skal lige tage en af dem her fra, så vi kan equip den. Jeg tænker også, at vi samtidig lige opgraderer den fuldt. Og så bliver den sikkert ganske, ganske, ganske udmærket. Den kommer op på 14.000 måske? Ja, 14.000. Så den er faktisk den femte bedste, vi har nu. Så det kan vi ikke klage over. Så nu får vi 1,7 millioner. Så det kan faktisk godt være, det kan betale sig bare at åbne dem her, fordi de koster ikke særlig meget. De koster 20 millioner eller sådan noget. Og vi får 1,7 millioner i sekundet, men vi har en masse, vi skal have brændt af, fordi ja, vi mister dem alligevel bare, når det er, vi rebirther. Og der fik vi simpelthen en til. Så det er jo bare vores lykkens dag. Vi fik en epic, simpelthen. Jeg tror faktisk ikke, vi har... Har vi nogen af dem? Ja, vi har faktisk lidt af dem, så det er okay. Det er okay, den kan godt gå hen og blive bedre end meget af det, vi har. Så det er egentlig bare at opgradere den og få den på, så vi kan få lidt mere i sekundet. Ikke at det har den store betydning nu, fordi vi har jo egentlig nok til det, vi skal bruge. Men ja, vi tager det, vi kan få. Så vi går selvfølgelig efter at få opgraderet dem alle sammen. I kan også se her, at vi nu er oppe på 74 pets. Og vi kan lave en shiny af dem her. Vi kan sikkert også lave en shiny af dem her. Kan vi også lave en shiny? Nej, der mangler vi en. Så jeg tænker, at vi bare opgraderer dem, så vi får shiny pets. Vi fik en epic mere. Og ja, den equipper vi med det samme. Vi kunne godt equip nogle af dem, der er lidt dårligere. Og det burde vi nok også gøre, mens vi bare står og åbner. Men vi mangler ikke rigtig pengene, mens vi står og åbner dem her. Fordi vi åbner dem egentlig bare for at få den der legendary. Og lige så snart vi har det, så tænker jeg, at vi rebirther, så er det egentlig lige meget. Så vi har de penge, vi skal bruge, så det er egentlig bare at få trykket. Men det tager altså alligevel sin tid, når man kun åbner et ad gangen, og man skal se dem alle sammen åbne. Men hvad gør man ikke for hyggens skyld? Så vi åbner bare en masse æg, og får forhåbentlig, hvis vi får en legendary, så bliver jeg sådan lidt... Lidt glad, men også sådan lidt irriteret, fordi det er den, vi ligesom arbejder os ind imod. Men chancerne for, at vi får den, er nok yderst lille. Så fik vi en epic mere, og den skal selvfølgelig bare equippes med det samme og opgraderes. Og se, selvom vi kun har 25 nu, så får vi allerede det samme, som vi fik tidligere. Vi får faktisk mere nu. Så det er jo ganske, ganske udmærket. Så er vi halvvejs, og det har også kun taget rigtig lang tid, og vi har fået... Ikke særlig mange gode, så umiddelbart kan det rigtig dårligt betale. Så nu fik vi så en epic, og det hjælper at brokke sig, ser det ud til. Så lad os bare få equippet den med det samme og opgraderet den. Så vi får næsten 2 millioner i sekundet. Men når det er, vi så har rebirthet, så kommer vi op og tjener rimelig meget, tænker jeg. Det er lige før, det næsten kan betale sig at vente, til vi får muligheden for at lave 10 rebirth, fordi... Ja, vi når nærmest at generere penge på at stå her, men samtidig så ved jeg ikke rigtigt, om jeg har lyst til at vente så længe. Vi fik en rare... Kan man få shinies? Kan man det? Det må man jo så kunne, men jeg var ikke klar, om man kunne åbne shinies. Vi fik en epic mere, og det er jo lækkert nok. Så den skal bare equippes med det samme og opgraderes med det samme. Og nu er vi over 2 millioner i sekundet. Og det er jo lækkert. Det kan vi ikke klage over. Jamen altså, så nu begynder vi faktisk at tjene gode penge. Det kunne godt være, det kunne betale sig at rebirth nu, de 5 gange, og så bare åbne samtidig med, fordi
jeg tror næsten, vi ville kunne holde trit, men jeg ved faktisk ikke, hvor meget koster de her 20 millioner eller sådan noget. Jeg ved ikke, om vi ville kunne holde trit med at åbne i takt med, at vi ligesom genererer penge. Så det er nok bedre bare at få det overstået med de her penge, vi har til overs alligevel, og så vente tilbage efter med ligesom at rebirth, til vi har åbnet. Men vi mangler kun 60. Ja, kun 60. Vi fik en epic mere. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg behøver at vise jer alle dem, vi får, som er gode. Men det har jeg altså valgt at gøre. Det var ikke den, faktisk. Hvor er den henne? Den er hernede. Vi fik en epic! Yay! Det kan godt være, vi lige skal opgradere vores range. Bare lige fordi vi har løbet tør for pladser, faktisk. Eller vi er løbet tør for pladser, så jeg er begyndt at tage dem her fra, som egentlig burde være der. Så vi får bare opgraderet den her fuldt også. Og vi begynder faktisk at tjene okay penge, men vi mangler ikke rigtig penge lige nu, fordi vi venter egentlig bare på, at vi skal rebirth. Så ja, det er fint nok. Vi mangler heller ikke så mange endnu. Vi mangler kun 32. Det har taget lidt længere tid, end jeg havde forventet. Det må jeg blankt erkende. Men det er, hvad det er. Det er fint nok. Det bliver sådan en lille hyggelig morgenvideo. Der kommer en anden video ud senere i dag, så hvis der er I ser den her om morgenen, så kan I glæde jer til senere. Hvis I ser den her senere, så kan I glæde jer over, at der kommer en video, eller der er kommet en video senere samme dag. Så det er super. Smid gerne videoen et like, hvis I kan lide videoen. Og hvis I kan tænke jer at se mere Pet Range Simulator. Og ja, jeg vil bare fortsætte med at åbne de her æg. Okay, nu nærmer vi os med hastige skridt de 150. Og jeg vil sige en ting, som jeg har lært eller fundet ud af, det er, at det næsten har taget 20 minutter at åbne 150 æg. Hvis jeg havde vidst det på forhånd, så havde jeg nok overvejet det lidt mere. Jeg siger ikke, at jeg ikke kunne finde på at gøre det en anden gang. Nu får vi en legendary. Sådan der. Vampire Dragon. Hvor god er den? Jeg håber, den er god. Den er okay. Udmærket. Lad os equip den. Og opgradere den fuldt. Det kan vi lige så godt gøre nu, hvor vi har en masse penge i overskud. Og der er nok nogle af jer, der vil mene, at det måske godt kunne betale sig at lade være med at rebirth nu. Men jeg har lyst til at rebirth. Jeg har set frem til det her. Jeg ved ikke, hvor længe. Så vi klikker 5 rebirth. Vi havde egentlig nogle penge i overskud, vi nok skulle have brugt. Men det gjorde vi ikke. Så lad os equip dem her. Så allerede nu får vi mere. Ja, næsten mere, end vi gjorde før. Så lad os lige få opgraderet den her, når vi kan. Okay, der går lige lidt tid. Så kan vi bruge nogle af de her points. Vi kan åbne 10 af dem her. Nej, det kan vi ikke. Vi kan åbne 5 af dem. Så lad os se, hvad vi får. Vi får forhåbentlig en Phoenix. Den er okay, tror jeg. Ja, vi har en til af dem her. Så ja, lad os starte med at åbne dem. Og så når vi har åbnet dem, så kan det være, at vi måske... Demon Dragon. Den er... dem har vi også lidt af. Jeg tror lige, den var sådan lidt mere speciel. Men det gør ikke noget. Det er ganske, ganske udmærket. En rare Phoenix. Altså lige nu, så kan alt bruges. Alt kan bruges. Og vi klager bestemt heller ikke en Phoenix mere. Jeg tror ikke, det kan betale sig på nuværende tidspunkt at opgradere dem her til Shinies. Pegasus. Var det? Nej, den er ikke engang god. Det kan nok ikke betale sig. Men jeg glæder mig lidt til, at vi ligesom får lidt bedre pets, end vi har nu. Fordi lige nu, der er de gode, men de kan være bedre. Det hersker der vist ikke nogen tvivl om. Sådan der. Så er det vel egentlig bare at få opgraderet dem her. Den er opgraderet fuldt. Okay, så opgraderer jeg denne her. Det kommer nok til at tage lidt tid, fordi... Ja, vi tjener ikke så vanvittigt mange penge lige i øjeblikket. Ja, så det kommer til at tage lidt tid. Det er dog ikke så slemt. Det er... Ja, det er til at overleve. Det er til at overkomme. Nå, så har jeg fået opgraderet de her... pets, vi har fået på det seneste, og de er alle sammen fuldt opgraderet nu, så det er egentlig meget lækkert. Og ja, vi skal bare have opgraderet rangen som det næste, så det er jo egentlig fint nok. Jeg tror næsten, at den her, den er kommet tilbage. Jeg startede med at tage den lige før jeg startede med at optage, hvilket måske var lidt fjollet, men det kan være, at den er kommet tilbage, eller også så kommer den tilbage lige om lidt i hvert fald, så det vidner også lidt om, hvor længe jeg egentlig har været i gang med at åbne dem her. Men vi har allerede 100 millioner. Hvad koster det at rebirth? Jeg tænker, at vi til næste gang sparer op til i hvert fald 10 rebirth. Det kan godt være, det egentlig kan betale sig at spare op til 20, men jeg ved det faktisk ikke. Fordi det bliver jo dyrere i takt med, at man ligesom når længere. Men jeg ved ikke helt, hvor lang tid det tager. Men der fik vi næsten, vi fik 600 millioner, så det er jo faktisk ikke dumt.
Det er næsten nok til en rebirth allerede, hvis det var, vi kun ville nøjes med en enkelt. Men hvem gider nøjes med en enkelt, når man kan få 10? Jeg tænker i hvert fald, at vi som minimum skal gå efter de 10. Det burde heller ikke tage så lang tid at få samlet sammen til. Men vi skal lige have taget denne her som det sidste, inden vi runder af. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang den her video bliver. Det kommer nok ikke til at blive så vanvittigt lang. Men som jeg også sagde tidligere, så kommer der en anden video ud senere i dag, som I kan se frem til. Så det håber jeg det selvfølgelig, I glæder jer til. Vi skal have opgraderet vores range. Vi skal egentlig bare så meget, vi nu kan. Så bare få equipped. Hvorfor er den der ikke equipped? Det ved jeg ikke. Bare få equipped så mange som muligt, og så få opgraderet dem løbende. At de her opgraderet fuldt? Ja, de var gode engang. Det er de så ikke rigtig mere. Eller de er okay stadig. 10.000 er også en form for penge, ikke? Men nu får vi 5,5 million i sekundet. Og det kan vi da bestemt ikke klage over. Men vi burde næsten opgradere den her allerede nu. Sådan så vi kan få lidt flere pets. Jeg tror også, at man får penge fra kisterne i takt med, hvor meget man tjener. Så jo mere man tjener, jo mere får man selvfølgelig fra kisten. Så det kan godt svare sig måske lige at få opgraderet dem her, inden vi går hen og tager. Men jeg er ikke helt sikker på den. Det er bare intuition fra min side. Det er, der er ikke noget videnskabeligt, der ligger bag. Det er ren og skær mig, der gætter. Vil det kunne betale sig at opgradere den her? Vil det? Sådan som man har en shiny? Jeg tvivler på, at den kommer til at give mere end 100.000. Ja, det kommer den ikke til. Men til gengæld, så vil der være plads til flere. Og vi har rimelig mange af de her shinies, faktisk. Men dem kan vi ikke rigtig bruge til så meget. Men 10 sekunder, så kan vi åbne den. Så stiller vi os lige op på Tinos hoved. Fordi det kan vi godt lide at gøre, åbenbart. Det kilder så dejligt i tæerne. Så lad os gå over og åbne. Og sådan der. 3 billioner, 3,5 billion faktisk. Hvad koster det at opgradere vores range? Det kunne godt svare sig måske lige at få i hvert fald brugt lidt af pengene. Okay, var det allerede? Oh shit. Det var mange penge, vi brugte der. Men det er godt betale sig, tænker jeg. Nu får vi i hvert fald lidt mere i sekundet. Og der stod succes, men hvorfor gjorde det? Har jeg gjort et eller andet? Det ved jeg ikke. Vi skal opgradere den her. Så til den bliver god. Den skal op og være dejlig. Og det bliver den da selvfølgelig også. Men nu får vi 7 millioner i sekundet. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen af dem her, der kan opgraderes. Og jeg orker næsten ikke at skulle til at kigge igennem alle de her. Den der kan equippes. Og så kan vi have den sidste her. Den der. Den her kan vi også opgradere. Så vi kan egentlig equip den i stedet for denne her. Unequip og equip og opgradere. Og så har vi lige pludselig 7,2 millioner. Det er selvfølgelig ikke lige så meget som nogen af jer, men jeg synes, det er en start. Det tegner positivt. Og ved I hvad, drenge og piger? Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis der er, at I synes, at jeg skal vente til at køre Rebirth 20 gange, så må I gerne skrive det. Eller om det kan betale sig bare gøre det 10 gange, fordi så kommer vi hurtigere frem, føler jeg. Så jeg tror, vi tager 10 i stedet for 20. Men I må gerne lige skrive, hvad I tænker. Og så er der ikke så meget andet end at sige, at jeg håber, at jeg kunne lide videoen. Og så ses vi næste gang til en ny. Hej hej.